Godmorgen. Godmorgen. Så er det noget ting her. Ja, så er det op. Ja. Så skal vi lige have den her kørt i stilling også. Yes, så tager vi benene her skide roligt ud. Og så drejer det der lidt. Og så kommer vi op, når du er klar. Jeg er klar. Sådan der.